har du simpelthen for god teknik, at du så lægger den om på nakken. Det er flot af dig, altså. Det har jeg aldrig nogensinde oplevet før. Ligger den bare på nakken i stedet for. Men jeg vil tæller det. Det gør det vel ikke. Det skal vel ned. Og det er ikke engang, fordi jeg gør noget. Det har jeg aldrig oplevet før. Goddag derude. Brise her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Lige nu der står jeg på Nature Energy Park, Odense Stadion, som det også er kaldt. Jeg har fået æren af at teste en Superliga-spiller, og den her gang der har jeg tænkt mig at tage fat i en af de lidt yngre spillere, det vil sige et af de helt store talenter her i klubben. Han hedder Julius Eskesen. Han er 20 år gammel, og han kan en masse forskellige ting med bolden. Så hvis I synes, det er fedt, at jeg er kommet en tur her til Odense, jamen så like gerne videoen allerede nu. Julius, fedt du gider være med. Og fedt, jeg må komme en tur til Odense. Jeg glæder mig. Er du klar? Det bliver klasse, tror jeg. Jeg har jo set dig lave nogle tricks, fordi første gang jeg sådan rigtig mødte Julius, det var faktisk inde på stadion for måske en måneds tid siden, halvanden måned. Og der stod vi og lavede lidt tricks, så jeg ved, at du kan lave en masse tricks med fodbold. Men hvordan du også kan sparke og de andre ting, det skal vi teste i dag. Må vi se. Tre udfordringer undervejs, og så skal vi bare have det sjovt. Udfordring nummer 1, det er en straffespark. Du får 5 spark på lillebror derinde. Skår du 3, så vinder du. Okay. Første spark. Hvem tager den, hvis du går på 1-0? Du går direkte efter at gå blående op. Vi havde lige stået og snakket om inden, at det derfor, jeg satte GoPro deroppe. Åh nej. Det er rent parken, det her. 1-0 til Julius Dennis. Jeg gider endda derinde. Han skøjter, Dennis. Ej, det er helt skidt, det her jo. Det er godt, det er basket, der sparker straf på dig. Det er rigtigt. Det er kun... Du har gjort bænken klar til ham. Det er kun syg modstander, hvis de har en højre bænge. 2-0, Dennis. Ej, han er hoppet før tid. Ja, ja. Du kører psykisk på ham endnu, nu har du vundet 3-0. Det eneste han går op i nu, det er, at han skal redde en bold. Lad ham redde en, lad ham. Du går også for et syg, gør du ikke det? Nå, 4-0. Lad os få det sidste bag. Ej, og han pisser på dig. 5-0. Godt gået. Var det for nemt, eller? Jeg troede, du sagde, at straf ikke var din disciplin. Jamen, der er ikke så meget pres på, vel? Hvis jeg siger Eskesens teknikskole, hvad siger du så? Det var sådan en ting, jeg gjorde med nogle af ungdomstrænerne i sin tid, da jeg var ungdomsspiller. Og så... Ja, for ligesom at give noget inspiration til, hvad nogle af de andre i klubben kunne lave af tekniske øvelser, når man nu gik kædet der sig hjemme eller ville træne et eller andet. Hvorfor var det ligesom dig, der fik den her? Var det fordi, du selv havde gået ud og øvet derhjemme, eller hvad? Ja, ja, jeg tror, den lå lige til mig, fordi jeg kan også godt lide at gå og øve på sådan nogle små ting. Det får du godt ramt til sidst. Udfordring nummer 2. Den er sådan lidt lavet efter dig, efter noget du har lavet tidligere. Jeg har set, du har lavet et sidesakspark i en indendørs turnering. Den her Superliga indendørs turnering. Yes. Kommer bold ind over, så hopper du op, og så klapper du til. Ja. Så det tænker jeg, der er ikke noget krav om, hvor mange mål du skal score. Vi skal bare se, om vi kan lave nogle fede mål. Ja. Okay? Ja. Så er der ikke noget pres på, du skal egentlig bare hygge dig. Ja. Så er vi klar. Håber Julius han er klar. Jeg har en masse bold herude. Lægger dem nok lidt længere herned, og så slår jeg dem ind til Julius, så må vi se, om han kan lave et sidesakspark ind i målet. Okay. We'll be right back.
let. Okay. Ej, hvor er det flot gearet. Syg redning. Okay. Ej. Sådan en mand. Jeg godt tage det. Godt gået. Det var blevet halvbeskidt, ikke? Lidt mere end i... Lidt mor kan klare, hvis det er. I forhold, hvad vil kiveren? Kan I mor klare dem? Ja, ja. Klarer man det helt med? Ja. Ej, vi fik den ikke helt op i krydset, vi fik det lavet et par... Der var et par stykker. Og der var også et par stykker, der var ved at komme deroppe af. Ja. Ej, det er flot. Det er ja, jeg har ikke lyst til at tage de tre næste. Nej, det tvivler bare hele vogn i vejen. Gang. Et yndlingstrik. Har du det? Noget du... Hvis det ikke altid har været det letteste eller det sværeste, men noget du godt kan lide at lave. Spolden lige ligger der, eller så et eller andet, du synes, der er sjovt lige at forsøge på. Ja. Jeg så Ramselaar fra PSV Eindhoven lave et trick. Hvor han ligesom flikker den op på sig selv og... Ja. Det tror jeg faktisk, jeg har set. Og så drejer han sådan rundt om sig selv, ikke? Præcis. Jeg har selv prøvet at lave det en gang. Det er virkelig svært. Ja. Kan du lave det? Ja, det er jo ikke et af de nemme tricks. Det gik faktisk verden rundt, det her trick, så det kræver lidt træning. Jeg vil sige, efterhånden så har jeg øvet mig nok på det til, at du burde jo kunne. Så hvis jeg giver dig et par forsøg ind på midten af banen, så vil du kunne lave den? Ja, så burde den sidde der. Okay, skal vi prøve? Ja. Den tredje og den sidste udfordring. Jeg ved ikke, om du har set den før. Jeg ligger en fodbold her. Yes. Og så skal du forsøge at sparke den ned, selvfølgelig med en anden bold. Ja. Det er sådan lidt en konkurrence mellem alle Superliga-spillerne. Nogle har taget mange forsøg, og så er der også nogen, der tager på stykker. Take one. Tror du, tager den først? Prøv. Man må ikke skyde for hårdt. Det sætter selvfølgelig også sine små begrænsninger. Ja. Så jeg ikke får ondt i baghovedet, hvis du skulle ramme. Det er fair nok. Overlægger. Altså, den har ramt overlæggeren og tilbage. Meget tæt på at flytte. Jeg kan godt mærke, at vi skal allerede tage nogle bolde over. Jeg tager alle boldene med over. Ja, det snitter lige kamera her. Får vi lige ud til med. Altså, det er meget godt lavet. Du drejer den, så du bare lige får til min ud til med. Ej! Der er du simpelthen for god teknik, at du så lægger den om på nakken. Det er flot af dig. Altså. Det har jeg aldrig nogensinde oplevet. Lægger den bare på nakken i stedet for. Jeg ved ikke, om det tæller det. Det gør det vel ikke. Det skal vel ned. Og det er ikke, fordi jeg gør noget. Det har jeg aldrig oplevet før. Maskeren er blevet ramt, så er den også gået ned. Du har for god teknik. Den tæller vel ikke, vi er nødt til at sparke ind. Den skal have noget mere juice. Jeg er nødt til at høre, hvor mange forsøg de andre har brugt. Ja.
ved at være deroppe. Nej, du er ikke en dårlig fisk endnu. Nu er jeg også uheldig. Det sniger lige hårdt. Nej, nu er jeg uheldig. Come on. Du tog, altså du var ikke den bedste, men du har heller ikke været den dårligste. Altså, jeg tror faktisk, at sådan PD måske lidt mere nede til den, der har. Det er ikke dårlig end. Ja, men ikke den dårligste. Det kan jeg sige, det er det ikke. Der er nogen, der har taget mange flere. Det er jeg glad for at høre. Så godt. Ej, du er også uheldig med den der skidder. Jeg føler virkelig, jeg er uheldig. Vi har aldrig oplevet det før, så det er vildt nok. Nu spiller du i OB i Odense, her på Nature Energy Park, som det hedder, Odense Stadion. Er det fremtidsplanen også? Nu tænker jeg måske om 4-5 år. Du er jo kun 20 år, du er en af de yngre spillere på holdet, eller har du ambitioner om at komme til udlandet? Jeg ved også, du har været meget skadet, ja. Som måske også har sat en lille stopper for måske lidt spilletid her også, men fodbold generelt. Ja, men altså først og fremmest, som du også siger, så gælder det bare om, at jeg skal spille nu, og jeg skal holde mig skadesfri. Ja. Og det er rigtig vigtigt med spilletid, ja. Kan jeg også godt mærke nu. Men jeg går der og drømmer om at komme til udlandet. Jeg tror det er svært at lægge en plan. Det kan man ikke lige gøre med sin fodboldkarriere. Det er også godt. Det er klart, hvis vi alle sammen kunne tage til Barcelona eller Real Madrid, så har vi nok taget afsted i morgen. Men er der nogle ligaer, du måske hellere til end andre? Jeg kunne godt tænke mig at spille i den spanske liga. Under varmen eller? Nej, fodbolden. Holland, England, Tyskland. Ja. Der hvor man kan mærke stemningen, fansene. Så drømmen den er der på et eller andet tidspunkt måske. Men lige nu der er fokus på OB og få en masse spilletid. Julius, jeg vil sige tusind tak fordi du gad at være med. Det har været en fornøjelse. Ikke mindst de forskellige tricks du fik lavet sammen med mig inde på midten. Virkelig imponerende. Du er klart en af de, jeg tror muligvis, du er den bedste tricksmæssige, jeg har haft med fra Superligaen af. Ja, det tror jeg faktisk, du er. Det er så stort kompliment, det skal du have. Og spark, jeg vidste ikke, du var så god til spark, som du rent faktisk viser. Jeg ved også, min lillebror han kom på hårdt arbejde i dag. Han fik også taget nogle bolde, han står altså okay, men der var også nogle af dem, der sad meget godt, så virkelig, virkelig fedt. Jeg har hygget mig, og det er en god træning jo. Det må man sige. Vi stod lige og sparkede lidt på mål det sidste, hvor vi bare gav den gas, og vi fik lidt træning der. Men husk at like videoen, hvis I kunne lide den. Kunne I tænke at se mere til Julius, jamen, så kan I hoppe ind på Instagram. Hvad du hedder derinde? Julius Eskesen? Lige ud af landevejen. Lige ud af landevejen, det kommer til at stå her og nede i beskrivelsen. Så kan I gå ind og følge med der, hvis I vil se meget mere til Julius. Der kommer selvfølgelig også en masse op på mine kanaler med mig og Julius, og der kan I selvfølgelig også følge med. Abonner selvfølgelig også gerne på kanalen, og ellers så vil vi takke af her fra Odense Stadion, Nature Energy Park. Og så ses vi bare i næste video. Anyway, det er klart. Tak for det. Ej! Der er du simpelthen for god teknik, at du så lægger den om på nakken. Det er flot af dig. Altså.